Christian, og velkommen til en video, hvor vi unboxer Hikvisions 4220 kamera. Det her er et længere serienummer, det hedder DS2DE4220IW-D. Det er et 2 megapixel kamera med 20 gange optisk zoom. Det er sådan et lille PTZ-kamera, som de er kommet med på markedet. Og der følger en manual med, og nogle driver, hvis du skal installere deres IVMS-programmer. Der er en Brago-nøgle til montage i beslag. Der er en strømforsyning, som er sådan et almindeligt LFP-stik. Og så har de lavet en muffler. Lad os se, hvorfor er sikkert sådan noget. Det må være en forklaring på senere ned. Så er lidt mere beskyttelsesplastik. Eller skumgummi. Og så kommer kameraet her. Det er sådan en lille sag her, som er et ret godt kamera, et ret god optik, der sidder i. Det er ret hurtigt at reagere, når man kører rundt med det. Der er ikke nogen SD-kort engang. Kan det passe? Ja, det ser sådan ud. Ellers så sidder den måske skjult. Det prøver jeg lige at investigere i. Så er der en lille krog her, som man bruger, når man skal sætte det op. Den bruger man til at hægte det fast i beslaget, inden at man begynder at skrue den fast. Fordi hvis man så skulle tabe den ud af hænderne, jamen, så hænger den i den her. Så er der strømforsyning med. Eller så er strømforsyning, så er der et netværksstik. Og så er der et stik her, 12 volt DC. Se, det er lidt specielt, fordi at hvad fanden har de tænkt på det her? Det her, det er en strømforsyning, og den har også 12 volt DC, men den kommer med sådan et stik her. Det passer ikke sammen. Det er lidt specielt at gøre det sådan. Men fremgangsmåden må så være, at man tager multimeter på, måler hvad plus og hvad minus. Der sidder en sort og en hvid ledning, så det er jo svært at vide med sikkerhed. Men det kan jeg også lige beskrive i videoen. Men så skal de så sættes, det her stik skal tages af, og skal de sættes ind der. Jeg formoder, at det er fordi kameraerne lige er akkurat er kommet ud, at de har det her issue, vil jeg kalde det. Fordi at det er da noget, de skal have løst, synes jeg. Nå. Lad os smide den her væk nu. Og så kan vi se, hvis vi sammenligner størrelsesmæssigt med deres almindelige gammeldags PTZ-størrelser. Altså ikke kamera i gammeldags, det er bare den størrelse, de altid har haft. Så sådan en mini PTZ her, det er altså en god løsning, fordi sådan et her kan du ikke sætte i en almindelig villa. Det kan du godt, men det her vil være noget pænere at sætte sådan et her op. Eller et sted, hvor det ikke skal være så voldsomt. Den har jo kun omkring 80-100 meter night vision, den her, hvor den her har op til 500 meter. Men til gengæld, så er den lidt mere diskret. Og jeg tror, den vil klare de fleste opgaver godt. Man kan sige, at det er begrænset, hvad du kan. Du kan tilslutte den til netværket. Så har du selvfølgelig alle de gængse funktioner inde i. Men du har ikke alarm ind og ud og alle de ting, som du har i de store her. Men jeg glæder mig til at komme i gang med at prøve det. Og det virker meget fint. Man skal huske at købe beslag med til. Så bruger man et beslag som det her, og det her det er så beregnet til planmontage på væg. Man kan også få dem med beregnet til hjørnemontage, til hvis de kan sidde på hjørnet af huset, i og med at de kan køre 360 grader, de er endless, det vil sige det er slip rings, sådan nogle slip rings, der ligger inde i og overfører dataen, det vil sige de kan bare blive ved med at køre rundt og rundt og rundt og rundt. Den skal aldrig køre tilbage, der er ikke nogen ledninger inde i, der bliver snoet. Så og så kan man selvfølgelig få dem til loftmontage også, og man kan få dem til montage på pæle. Så men jeg håber, at det her det er lige så godt, som jeg har forestillet mig det. Så er vi nået til webinterface-delen på PTZ-kameraet, og som I kan se oppe i højre hjørne, så har vi mulighed for at styre kameraet højre, venstre, op og ned. Det kan man gøre fra sin computer, man kan gøre det fra sin telefon, tablet, joystick osv. Så kan du zoome ind og ud, du kan stille fokus, du kan stille iris, du kan tænde og slukke for IR-belysningen. Du kunne, hvis modellen havde visker, starte og slukke viskerne her.
Du kan lave linseinitialisering, du kan lave 3D zoom, som jeg kan vise her. Det er, hvor du fokuserer på et område ved at trække en firkant. Så zoomer kameraet ind på lige netop det område. Således. Og vi prøver at zoome ud igen. Så har vi mulighed for at lave presets, patrols og path. Presets, det er her, hvor vi kan se, at vi har de her fire presets, som jeg har lavet, men der findes så mange flere, men jeg prøver at trække preset 1, så kører den herhen til bålstedet. Preset 2, så kører den over til træet, det er sådan noget, jeg har prædefineret. Og preset 3, så kører den ind på træet med fuld zoom, for eksempel. Så kan man så se, at det der sker nu, det er, at den fokuserer på planterne i baggrunden. Så kan jeg trække fokusere, siger jeg vil gerne have den fokuseret på træet, så er den et øjeblik om at justere ind, og så fokuserer den så på træet. Og på den måde kan jeg styre de forskellige presets, altså det er simpelthen, hvor kameraet skal køre hen, når jeg trykker på en knap. Så det fungerer rigtig godt. Man har selvfølgelig mulighed for at optage og afspille direkte på telefoner, computer og tablets og sådan noget. Her åbner vi så appen op, og man har så mulighed for inde i appen, som både kan være telefon og tablet, at manøvrere kameraet rundt bare ved at slide fingrene fra højre til venstre og op og ned. Man kan så også zoome ind og ud ved at køre fingrene på tværs af, men man kan også trykke på træerne hernede, de tre grantræer, så kan man så trykke på zoom ind og ud. Man har mulighed for at lave fokus, og man har mulighed for at lave iris, og man kan så også kalde de presets, som vi så før, dem fra computeren, dem kan man så også fra telefonen ved at kalde dem 1, 2, 3 og 4, og så trykke på kald-knappen. Man kan også ved at trykke på indstil-knappen sætte nye presets, eller ved at trykke på slet-knappen slette et eksisterende preset. Så ellers så alle andre funktioner, det er fuldstændig som almindelige Hikvision-kamera. Så det er sådan set ret brugervenligt. Og så kan man så styre kameraet fuldstændig fra alle sine devices. Kameraet det føles utrolig godt, det hele er lavet i hård plast, det sorte. Og det hvide er det er så lavet i aluminium. Der er mulighed for at skjule alle kablerne inde i beslaget, som man kan se heroppe. Og der er så også en lille lem i beslaget, som man kan åbne for at komme til kablerne. Det skal dog lige bemærkes, at beslaget følger altså ikke med til kameraet. Night Vision, der klarer det ret godt op til 80 meter om natten. Den skifter selvfølgelig til sort-hvid. Og den har selv en indbygget fotodiode, som registrerer, hvornår det er mørkt og hvornår det er lyst. Man kan selvfølgelig gå ind og konfigurere det, ligesom man kan med alle andre ting på kameraet. Men jeg er meget overrasket over kameraet til den pris, det sælges til. Så det er klart anbefalesværdigt, hvis du har et område, du gerne vil overvåge med et PTZ-kamera. Altså, man skal selvfølgelig ikke bruge et PTZ som på bekostning af andre kameraer, man skal bruge det som supplement til andre kameraer. Men alt i alt god kvalitet, føles godt, og føles som om man får noget for pengene. Jeg håber det var informativt, og tak fordi at I kiggede med.